Lige en reminder her fra mig til dig om, at du måske indeholder langt flere ressourcer, end du måske er klar over. Jeg har lige pause imellem 2 klienter og tænkt, at jeg vil fortælle dig om den sidste session, jeg har haft. Det er en tidligere klient, der har haft succes med hendes arbejde med sorg og med selvværd, som nu er i de lykkelige omstændigheder, at hun er blevet gravid. Der er også bare det, at hun har fået en ekstrem graviditetskvalme, som har fuldstændig lagt hende og hendes liv ned de sidste 21 dage. Så hun kontaktede mig og hørte om den måde, jeg arbejder på, om det ville kunne gøre noget i forhold til graviditetskvalmen. Og jeg vil lige tilføje, at hun selvfølgelig har fået hjælp hos lægen og alle de steder, som har været muligt for hende. At hun har kigget ind i det her med kosttilskud og hvad hun skal gøre og hvad hun ikke skal gøre. Så mit svar til hende var også det, jeg vil fortælle jer. Det er, at jeg har blandet erfaringer med graviditet. Der er selvfølgelig en fysiologisk komponent, som er, som den er. Men der kan faktisk også være en emotionel, en strukturmæssig komponent, som vi godt kan arbejde med. Så det gjorde vi. Og bare med den her ene session i dag, der gik hun fra et kvalmeniveau på 8 og ned til 1. Det betyder ikke, at arbejdet er fuldstændig færdigt. Vi tjekker op senere på ugen for at se, er der mere, vi kan gøre, er der mere kvalme, vi kan komme til livs. Men det betyder, at når du arbejder med dit sind, med det emotionelle og det strukturmæssige, så er der en ekstrem fleksibilitet i din oplevede tilstand. Så når du mærker noget fysisk, for eksempel graviditetskvalme, så er det ikke kun en fysisk ting, der er typisk også tilknyttet et filter på det, altså din erfaring, den værdi, du tilknytter til det, du oplever fysiologisk set. Der kan være noget mønster, der er knyttet på, som forværrer din fysiologiske oplevelse, eller der kan faktisk være noget traume, der bliver aktiveret, som forværrer din fysiologiske oplevelse. Og endelig, sidst men ikke mindst, så kan man have en modstand mod det, man oplever, som faktisk gør, at man bliver fanget i et loop, som faktisk giver mere energi til den fysiologiske smerteoplevelse eller ubehag, som forværrer tilstanden. Så det er endnu en gang et eksempel på, hvordan kroppen hænger sammen med sindet, og omvendt, og hvordan du rent faktisk godt kan arbejde med sindet, også i forhold til fysiologiske udfordringer. Det kan være graviditetskvalme, som i den her situation. Det kan være smerteoplevelse. Det kan være alle mulige andre tilstande, som du oplever som ubehagelige, irriterende, som stopklodser, som smertefulde. Så det var bare lige mit lille check-in i dag. Jeg håber, det er stof til eftertanke i forhold til, hvor mange ressourcer du egentlig har med dig, og om du overhovedet bruger de ressourcer, du har, også med dit sind, i forhold til din krop. Hej hej.